Single dating liv på Holbæk motorvejen. Hvad sagde du, Brian Lykke? Jeg er lidt på mig Holbæk motorvejen. Holbæk kan blive som din madpakke. Holbæk på Holbæk motorvejen. Holbæk kan også have Renedif. Holbæk, vil du have lidt Gustav? Holbæk, de sælger mig risteløg. Vil du gerne have lidt Jørgen? Holbæk, på Holbæk dinosaurer. Hvad sagde du, Kuno Cortex? Ja, fra love I love to move it, I love to move it. Og når jeg holder pause, så still I love to move it, I love to move it. Hvem kommer smolt, og det er hen i sinkelliv, det er ham. Prins Gustav er et geni, han er fra love. Ululul, han er selv gigolo værd. Hvad sagde du, Jørgen Let? Det her er ikke abismal, med det afsnit af Gustav fra Agrabah.